Sten han starter altid dagen ud med en dejlig dans. Og han fyrer den bare max af. Jeg tænker, at vi starter med en vagtel med din bror her til morgen. Fuck med den på! Fuck mit dem på! Fuck mit dem på! Det er en dejlig morgendans. Sten, han kan rigtig godt lide at snakke, og det ligger det i hvert fald ikke skjult på. Hey Sten. Ja. Ja, Sten, det var fordi, jeg skulle bare lige høre, hvad nu Jugendlich betyder. Jamen, det betyder jo ungdomlig. Men husk nu, tag køn og kasus. Og forresten, så er min mormor, hun døde her i det år. Det er lidt sjovt. Minutes later. Natur for eksempel, det er bare super smukt. For eksempel træerne og græsset og bladene og det hele, det er bare grønt om foråret, og det er så flot. Det skal jeg virkelig tage til på det tidspunkt. Og jo, også i Rumænien, så... Jeg tror ikke, Sten han har forstået helt det der med at dabbe. Nogle gange ser det i hvert fald lidt sjovt ud.